Kære studerende, I har nu afleveret den individuelle opgave, det vil sige jeres livserfaringsbeskrivelse, og det er nu blevet tid til at samle op. I det følgende vil jeg opsummere formålet med opgaven, skitsere yderligere relevante perspektiver, og til sidst beskrive, hvordan I kan efterarbejde jeres livserfaringsbeskrivelse i jeres studieteam. Formålet med livserfaringsbeskrivelsen var blandt andet at gøre jer opmærksomme på jeres habitus, det vil sige på de indgroede normer og værdier, I har med jer fra jeres opvækst, og som vil have indvirkning på jeres fremtidige pædagogiske praksis. I den forbindelse kunne I spørge jer selv, hvilke værdier, holdninger og omgangsformer I er vokset op med, og om det er nogen, I ønsker at videreføre eller gøre op med i jeres fremtidige pædagogiske virke. I kunne også overveje, hvilke værdier og hvilket menneskesyn jeres opdragelser og pædagogiske påvirkninger kan ses som et udtryk for, og om de er i overensstemmelse med de pædagogiske værdier, som der arbejdes ud fra i dag. Opgaven havde også et ressourceorienteret fokus. Svære erfaringer kan udgøre en særlig personlig ressource, der kombineret med pædagogisk viden og erfaring, gør jer i stand til at hjælpe børn og borgere igennem vanskelige situationer, der minder om noget, I måske selv har oplevet. For mange pædagogstuderende og pædagoger er det netop egne livserfaringer, både de gode og de mindre gode, der er kernen i deres pædagogiske engagement. Den udvikling og læring, man selv har gennemgået, ønsker man også for andre. De livserfaringer, man selv har gjort sig, bliver derfor ofte retningsgivende for ens pædagogiske virke. For at livserfaringerne kan blive en ressource, må man i et vist omfang blive sig den bevidst. Det skulle opgaven gerne have bidraget til. Opgaven skulle også ses i lyset af, at ikke blot den faglige, men også den personlige udvikling og modning er en væsentlig del af pædagoguddannelsen. I opgaven kommer I ind på emner af privat karakter. Af beskrivelsen af opgaven fremgår det, at den personlige dimension spiller en væsentlig rolle i en professionel pædagogisk sammenhæng, men hvilken rolle spiller den private dimension? Det siger Erik Jarpe noget om. Han skelner mellem det private, det personlige og det professionelle. Det private er ubearbejdede følelser, som er irrelevante i forhold til målgruppen, fordi det ikke bidrager til udvikling og læring at øse sine private følelser ud over barnet eller borgeren. I en professionel modsat i en privat sammenhæng er det ikke pædagogen, men barnet eller borgeren, der er i centrum. Livserfaringsbeskrivelsen kan være et skridt på vejen mod at omsætte ubearbejdede følelser til personlige erfaringer, som I kan gøre brug af i jeres professionelle virke. I kan læse mere om Jarpes 3 P'er i Jarpe Erik 2008, håndbog for pædagogstuderende, 8. udgave på forlaget Frydenlund. Hvis I i jeres livsfortælling for eksempel er kommet ind på, om I jeres barndom følte jer set og værdsat, altså anerkendt, og i forlængelse heraf nu er begyndt at spørge jer selv, hvad betyder det generelt for mennesker at føle sig set og værdsat? Så er I i gang med at almengøre jeres personlige erfaringer. I går fra at beskrive, hvad I som enkeltperson oplevede og følte i forbindelse med at blive set eller ikke set, til at prøve at forstå, hvad det generelt betyder for mennesker at blive set og værdsat. Denne bevægelse er vigtig, fordi de personlige erfaringer dermed kan gøre jer klogere på det at være menneske generelt set, og dermed også på jeres fremtidige målgruppe. Samtidig undgår I, at f.eks. anerkendelse enten blot bliver forbundet med en privat følelse, eller bliver et tomt begreb uden mening og indhold, det vil sige gold viden. Et vigtigt led i denne almengørelse er at søge viden om, hvad kompetente fagpersoner og forskere har sagt om anerkendelsens betydning for mennesker. Som jeg lægger op til i det følgende teamarbejde, kan det være motiverende at tage udgangspunkt i egne erfaringer, fordi de giver vigtig indsigt i, hvad der er vigtigt i tilværelsen. På uddannelsen skal I igennem viden og refleksion forsøge at kvalificere jeres erfaringer, så de opnår en mere almen gyldighed og dermed opnår relevans for andre end for jer selv. Vi opfordrer jer kraftigt til, efter I har set denne video, at tage en runde, hvor I tager udgangspunkt i følgende spørgsmål. 1. Hvilke pædagogiske temaer, problematikker, synes du er særlig vigtige at arbejde med, set i lyset af dine egne livserfaringer? Her vil jeg gerne give et eksempel.
Vi er i gang med et forskningsprojekt, der hedder Superpædagoger, hvor vi følger PV 2015S. I den forbindelse fulgte vi op på livserfaringsbeskrivelsen med et fokusgruppeinterview. I livserfaringsbeskrivelsen og fokusgruppeinterviewet blev sammenhængen mellem en af de studerendes livserfaringer og pædagogiske mål og ambitioner tydelig. På fritidshjemmet og i skolen havde den studerende som barn følt sig anderledes og blev af de andre børn opfattet som mærkelig. Den studerende blev som barn en outsider og stod tit alene. Hjemme derimod oplevede den studerende, at plejemoren viste stor forståelse for ham og anerkendte ham. Disse erfaringer havde gjort forskellighed til et vigtigt tema for den studerende og affødte et ønske om at bidrage til at skabe et pædagogisk miljø med plads til forskellighed, hvor alle føler sig anerkendt og accepteret. Spørgsmål 2. Hvad fortæller dine personlige erfaringer dig om mennesker og deres behov generelt set? Spørgsmål 3. Hvad fortæller dine personlige erfaringer dig? Fortæller dine personlige erfaringer dig noget om udsatte gruppers behov? 4. Hvad kunne jeg, eller et barn, eller en ung, jeg dengang kendte, have haft brug for fra en pædagog? Hvad kunne pædagogen have gjort, som kunne gøre en forskel i en situation, hvor jeg eller en anden havde det svært? Start med at bruge minimum 10 minutter på at forberede jer individuelt på ovenstående spørgsmål. Det er vigtigt at bemærke, at spørgsmålene kan besvares uden at komme ind på de konkrete erfaringer, der ligger til grund for jeres svar. Det er op til jer selv, hvor meget I vil dele med de andre i gruppen. I besvarer på skift de 4 spørgsmål, resten af gruppen lytter og spørger ind. På vegne af PED-teamet, god arbejdslyst og tak for opmærksomheden.